Jeg føler, altså, jeg har det ret godt styr på det hele. Nå, så hygger alle bare uden mig. Ej, lækker kage. Det kan være, jeg selv skulle prøve den. En kat. Måske har far tid til at lave et eller andet? Far? Jeg keder mig så meget. Vil du ikke med i biografen? Hej. To popcorn. Ja, de store, eller? Ja, ja, tak. I dag, Tine, der kunne du også godt lige gemme popcornene til filmen. Tak for det. Ah, nu sidder vi godt her. Nej! Så skal du på film i gang. Kan vi godt så det her. Åh, det var nogle gode pladser, dem ja, her, hva'? Det ser skide godt her. Man kan se det hele. Mm. You got some balls, stick jockey. I'll give you that. Hyggeligt her, skal mm. Glad for, at du spurgte mig, med. Jeg er glad for, at du gad at betale. Mm. Ja, det er jo det fede, jeg gør jo. Mm. Ja. Mm. Wow, ej. Det er altså ret godt, det her. Så får jeg lige tisset af, og så kan jeg bare se hele filmen uden afbrydelser. Jeg føler, altså, jeg har det ret godt styr på det hele. Ej, det var da lige godt typisk. Lige på det allermest spændende tidspunkt. Ej, nu holder jeg mig altså. Det tror jeg godt, det kan. Ej, det kan jeg altså ikke. Hej, undskyld. Kan jeg komme forbi jer? Ja. Bare lige, altså. Bare lige, ja. Ja. Undskyld. Tak. You got some balls, stick jockey. I'll give you that. Hvis du prøver noget af det her, så skriv din sjove biooplevelse nede i kommentaren. Hvis det er, du godt kunne tænke dig at se mere indhold, hvor virkeligheden ikke altid er helt, som man forventer, så tryk lige her. Far. Hvad så? Far. Oh, ja.